Det er festivaltid med musik og dans i Yellowknife i Nordcanada. Her var inuiter, indianere og hvide fra hele Nordvest-territoriet samlet 3 dage i juni sidste år. 3 forskellige folkeslag med forskellige modersmål, forskellige skikke og traditioner, forskellige kulturbaggrund. Men 2 ting har de til fælles. Visheden om, at der vil ske store forandringer i Nord, og uvisheden om egen fremtid. Forståelsen for det værdifulde i at værne om egen kultur og levevis er vokset de sidste år, i takt med den øgede interesse for Arktis fra industrisamfundets side. Mini Altakarilatok er Eskimo, eller Inuit, som de kalder sig selv. En af de 20.000 inuiter, der lever i Canada i dag. En lille minoritet, som måske mere end andre i Nord, føler sig truet af den kommende udvikling. Hver dag lander en Boeing 737 på flyvepladsen i Tutuyaktuk, et lille sted nordpå i Canada, ud mod Beauforthavet. Passagererne er oliearbejdere og eksperter, der kommer fra Calgary og skal videre til borefelterne ude i Beauforthavet. Tutuyaktuk betyder stedet, der ligner et rensdyr. Og det gjorde det måske, dengang inuiterne var ene om deres jagtmarker og udgjorde en klar majoritet. Men i midten af 50'erne byggede amerikanerne en stor radarstation, og senere er Tutuyaktuk blevet forsyningshavn for boreskibene. Et par dage før Sankt Hans lå boreskibene stadig indefrosset, hvilket siger noget om de vanskelige forhold. Investeringerne er da også store, men opvejes af forventningerne til produktionen, når den kommer i gang. Der er allerede påvist store mængder olie og gas. Det er der også lidt længere vestpå i Mackenzie-flodens delta. Og tilsammen udgør felterne de største olie- og gasressourcer i Canada. Derfor står områderne foran den store udvikling. Og det i de samme områder, hvor inuiterne i årtusinder har drevet jagt og fiskeri, i en barsk, men yderst sårbar natur. Fjerner man naturgrundlaget for den traditionelle levevis, kan det få uanede følger for det lille folk. Derfor er der uro blandt urbefolkningen i Nordvest-territoriet. Ikke kun blandt inuiterne, men også blandt indianerne og metis eller halvblodsindianerne. De ser landområder, som de har brugt i årtusinder, udnyttet til andre formål, uden at deres egne rettigheder er afklaret. Også andre befolkningsgrupper i nordområderne står over for lignende konflikter. Det gælder samerne i Skandinavien og i nogen grad grønlænderne. Fælles for alle disse grupper er, at de tilhører nogle af verdens rigeste og teknologisk set mest avancerede nationer. Og forholdet mellem staterne og minoriteterne er blevet vigtige spørgsmål i de seneste år. De eksisterende konflikter og de måder, de er søgt løs på, er forskellige fra land til land. Men, som vi vil se, er også lighedspunkterne store. Vi skal langt nord på Grønlands vestkyst for at finde større samfund, der blot minder om det gamle oprindelige Grønland, hvor den traditionelle levevis dominerer hverdagen. Vi er i Thule, eller i Kanak, som byen hedder på grønlandsk. Ya ma khane bqa khabdo
Nu er nok at begynde, ja, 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 ja. Jagten og fiskeriet er eneste næringsvej, men selvom kajakken stadig er i brug, så vidner moderne motorbåde om ændringerne i forholdene, der også er sket så højt mod nord. Det moderne Grønland, som vi møder det i hovedstaden Godthåb eller Nuuk, er vokset frem siden begyndelsen af 50'erne, da Grønland fra at være en koloni blev en ligestillet del af Danmark. I dag har Grønland 50.000 indbyggere. Af disse 10.000 her i Nuuk. Og på en fredag formiddag er trængselen foran butikscentret her lige så stor, som man kan se den i andre hovedsteder. For at kunne forbedre sundhedstilstanden og de offentlige tjenester i det store, men tyndt befolkede land, har staten drevet en bevidst centraliseringspolitik de sidste 30 år. Det har der også givet resultater. I dag bor 3/4 af befolkningen i byerne. Tuberkulosen, der var den hyppigste dødsårsag, er bekæmpet, og levealderen er steget stærkt, uden at fødselstallet er sunket væsentligt. Resultatet er, at halvparten af befolkningen i dag er unge mennesker. Men udviklingen har også haft sin pris. Befolkningstilgangen og indflytningen til byerne har skabt boligproblemer og arbejdsløshed. Det har sammen med ændringer i livsmønstret ført andre sociale problemer med sig, for eksempel et alkoholmisbrug. Forbruget af disse varer steg meget fra begyndelsen af 60'erne, og selvom det er gået noget ned igen, er det stadig for højt. Det samme har også været tilfældet i Canada, hvor flere byer helt er lukket for alkohol. På Grønland har der i et par år været rationering på alkohol. Hver gang der købes en flaske, skal man levere et vist antal mærker eller point sammen med pengene. Og alle voksne får hver måned udleveret 72 point. Mange vil nok kalde det en liberal form for rationering, der siger lidt om størrelsen af problemet. For pointene kan man så hver måned købe 24 flasker vin, eller 3 flasker snaps, eller 72 pilsner. Men man er på vej væk fra pointene. Dels er forbruget faldet, og dels har systemet uheldige sider. Nogle sælger mærkerne på den sorte børs for 1200 kroner, mens andre føler, at de skal drikke rationen op hver måned. I stedet for rationering vil man øge oplysningen om alkohols skadelige virkninger, som man også gør det i Danmark. Det samfund, Hans Egede mødte i Grønland for 250 år siden, har meget lidt til fælles med dette bymæssige velfærdssamfund. I hvert fald overfladisk set. Men også i Nuuk lever den gamle fangerkultur, som vi fik illustreret, da der blev bragt sæler ind til brættet i Nuuk. Den grønlandske jagttradition er en højt udviklet kultur, der må bevares, hvis samfundsudviklingen skal ske på grønlandske præmisser. Et centralt spørgsmål i processen er kontrollen over ressourcerne. Som for eksempel fisken. Og det har da også været et vigtigt tema i debatten om Grønland og EF. Grønland blev mod stemmeflertallet hjemme for nej, medlem sammen med Danmark. Men for 2 år siden fik Grønland et begrænset selvstyre, der giver landet ret til selv at bestemme tilhørsforhold. I valgkampen er Grønlands største parti for udmeldelse, selv om Grønland får økonomisk støtte fra EF. Det er sådan, at økonomien i forbindelse med EF-debatten fra EF-tilhængers side har været fremført meget stærkt som et meget kardinalt spørgsmål, i det man fra tilhængers side jo ynder at sige, at vi ikke klarer os uden for EF på grund af de subsidier, vi så kommer til at mangle. Sandheden er jo den, at
omkring 94% af de penge, som vi får herop til, og vi bruger heroppe, det stammer fra uden for EF. Altså det er omkring 6% af bevillingerne, som vi får som subsidier fra EF. Og må det ikke det vil være muligt at finde de 6% andre steder. Hjemmestyret giver i princippet Grønland mulighed for at vælge sin egen kurs. Men økonomisk er landet endnu afhængig af Danmark, og det kan naturligvis give begrænsninger. Støtten fra EF, der forsvinder ved eventuel udmeldelse, regner EF-modstanderne at hente på anden måde, f.eks. gennem fiskeriet. Men EF-tilhængerne og også lederen af det næststørste parti, Atassut, er ikke enig. Hvorfor skal den grønlandske fiskeri kunne indbringe så meget, at vi kan eksistere på det, når alle nordatlantiske fiskerinationer kører også på tilskud fra staten? Selvfølgelig kan vi nok hente noget, og at forestille sig, at vi kan sælge licenser til fremmede fiskere på vores overskydende kvote, samtidig med, at vores mål er, at vi skal kunne udvikle vores fiskeri således, at vi kan tage hele kvoten, så er det meget, meget imaginære penge, man snakker om der. Fiskeriet i de grønlandske fjorde er i dag stort set forbeholdt grønlænderne. Overgangsordninger har indtil nu hindret fiskerne fra andre EF-nationer i at fiske nær den grønlandske kyst. Men de ordninger skal snart ophøre. Som EF-medlem må Grønland da tillade andre at fiske tæt ved land. Uden for EF vil grønlænderne selv kunne bestemme, hvem der må fiske i de grønlandske farvand. Men i den politiske gæringsproces på Grønland ligger også tanker om et helt selvstændigt land, altså på længere sigt en løsrivelse fra Danmark. Vi spurgte en af de yngre politikere om, hvornår tiden vil være moden til det. Det kan jeg ikke sige noget klart om, sådan som både den strategiske, militærstrategiske og den økonomiske situation angår, så er det jo sådan i dag, at vi ikke økonomisk kan klare os, så længe vi må bede og tække efter vores ressourcer. Jeg mener, at vi har en situation som den tredje verden, at vi er et ydermarked, at vi er et yderområde, og som flere magter, økonomiske og politiske magter, kæmper om. Men du mener, at Grønland har ressourcer nok til at kunne klare sig økonomisk selvstændig og med opretholdelsen af den samme levestandard, som dere har nu? Har Danmark råd? Jeg tror ikke, at Danmark har råd til at undvære Grønland overhovedet. Jeg tror ikke, man kan tillade sig over for Grønland at spørge, om vi har ressourcer nok. Det har vi nok af. I hvert folk med jord og land og ressourcerne kan sagtens overleve. Men spørgsmålet er bare, hvem der har den økonomiske magt. Det har Danmark og EF i dag. Men for mange er det et spørgsmål om at udvikle det grønlandske samfund sammen med det danske. For ikke så få grønlændere er i dag knyttet til Danmark med stærke bånd. Vi går ind for styrkelse af rigsenheden som den bedste garanti for, at vores hjemmestyre vil fungere tilfredsstillende. I de beslutningerne, hvis det sker inden for rigsenhedens regi, så kan vi være sikre på,
at de fungerer, at der ikke bliver noget, nogen konflikter eller konfrontation mellem rigsenhedens myndigheder og hjemmestyrets myndigheder. I 1979 eksporteredes der fra Grønland værdier for omkring 900 millioner kroner. Rejer og andre fiskeriprodukter var blandt de vigtigste eksportartikler. Men samme år var importen omkring 1,5 milliard, så underskuddet er stort. Så hvad vil der ske, hvis Grønland forlader EF? Vil de som fiskerination orientere sig mod øst, mod Island og Norge, eller mod vest til Canada, hvor de engang kom fra? Jeg tror, vi gør sådan set gør begge dele i dag. Mener jeg, at vi bør have, det tror jeg i øvrigt har stor dækning i den grønlandske befolkning, og vi skal have større samarbejde med både Island og Færøerne og Norge, specielt Nord-Norge, med hensyn til fiskeriet. Jeg tror også på den anden side, at vi nu må kigge nærmere på, hvad vores stammefrænder i Canada og Alaska har at tilbyde os, eller hvor meget vi har at tilbyde over for dem. Jeg sidder i bestyrelsen for Inuit Circumpolar Conference. Inuit-samarbejdet betyder forfærdeligt meget. Det betyder en åbning over for resten af verden, og jeg tror, at det er på denne led, at eskimoerne som et folk, og vi som en gren, kan være med til at give nogle retningslinjer for, hvad der kan ske med et lille folk, med så store landområder, med så store ressourcer. Jeg tror, et større samarbejde, og det samarbejde, vi har startet, at det kun er begyndelsen til en organisering inden for vores egne rækker, således at vi på længere sigt, på meget lang sigt, kan være i stand til at selv at kunne bestemme vores forbindelser til omverdenen. Sidste år blev forbindelsen mod vest væsentligt forbedret, da der blev åbnet en ny flyrute fra Nuuk over Davis-strædet til Frobisher Bay i Canada. Dermed blev afstanden mellem inuiter i Grønland og Nordcanada til en 2 timers flyvetur. Følelsen af samhørighed mellem inuiter i de to lande blev her udtrykt i praksis. I Frobisher Bay kunne præsidenten i områdets inuit-organisation bekræfte, at det er tilfældet. This feeling has been there for a number of years, for the last few years, but the problem has been the transportation and the communication to with the Greenlanders and Canadian Inuit, and with this new route between Frobisher Bay and Nuuk, I think this connection will solve many problems. For example, maybe intersettlement trade, like exchanging maybe fish and marine mammals, whatever. And also maybe some people have some relatives from Greenland, from long time history, you know. But this has never been investigated, so this is one of the areas that might help. De fleste inuiter i Canada lever i dag i småbyer, hvor der findes skoler, sygehuse og andre offentlige institutioner. De gamle bopladser er forladt. I stedet har de fået præfabrikerede huse og snescootere. Og omstillingen er sket i løbet af en menneskealder. Inuvik ligger op i det nordlige hjørne af Canada, lige syd for trægrænsen. Det er en by, anlagt i 1961, tænkt som en arktisk mønsterby. Af de 3.000 indbyggere er der mange hvide, der flyttede nordpå, efter at der blev fundet olie og gas i området.
Dele af byen er der også præget af velstand og ukonventionel arkitektur. Men den indfødte befolkningskår er langt mere beskeden. Og de indfødte i dette område er både inuiter, indianere og metis eller halvblodsindianere. Inuvik var for få år siden forberedt på en ekspansion i forbindelse med en gasrørledning, men de planer er foreløbig udsat. Mest på grund af modstand fra de indfødte. Alligevel er Inuvik et moderne Klondike. Forventningerne om rigdom trækker folk til. Men de job, som oliefundene giver, kræver faguddannelse. Og det er kun få af de indfødte, der har det. En kvindelig indianerhøvding sagde det således. If you look at the statistics in a year of university graduates and even vocational graduates, and the dropout is unbelievable for the amount of people that are up here. And our children, out of maybe 300 children going to university, maybe 2 or 3 would be natives, the rest are all white kids. So we finally realized that we have to do something. And what are you going to do? We want to control education. Right now the federal government turned over education to the territorial government, which we'll have a little more control on, but that still not doesn't satisfy us. And quite a few of our people are educated now, and we're going to do something about it. Demand a lot more, and we're just not demanding enough, I guess. Well, you have to realize we had no government. We're new to government. Indianernes dans har mistet sin rituelle betydning, men traditionen holdes ved lige, som her er Bill Britton. Han var en af dem, der optrådte på festivalen Folk on the Rocks i Yellowknife sidste sommer. Og på musikfestivalen oplevede vi også inuiternes strubesang. Det er en leg eller en konkurrence mellem kvinder, og det gælder om at få modparten til at le eller opgive af udmattelse. For os, der kunne tænke sig at prøve, bliver der også undervist i kunsten. Is to be making the noise in my throat and bringing my throat up, closing the throat and make the noise. Can you make the noise? Hum. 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 Thank you. Am I doing it right? What can you tell me more about what I? Der bor kun 45.000 mennesker i hele det store Nordvest-territorie.
En tredjedel er hvide. Mange af dem efterkommere af pelshandlere, der kom her i 1800-tallet. Der er imidlertid ingen tvivl om, hvem der kom først og tog områderne i brug. Det var inuiter og indianer. De er Nordkanadas urbefolkning og anerkendt som sådan. Deres krav kan være forskellige, men generelt kan man sige, at de ønsker en ordning, der fastslår deres rettigheder til dele af landet og lægger grunden til et indfødt selvstyre under kanadisk forfatning. Og det haster faktisk med en aftale. Interessen for at udnytte ressourcerne mod nord vokser stadig. Presset fra syd er både økonomisk og kulturelt. Men hidtil er det gået trægt. Nordvestterritoriet har ikke samme grad af selvstyre, som provinser eller delstater længere sydpå har. Det ser de indfødte som en ulempe, når de vil have deres krav igennem. I hovedstaden Yellowknife spurgte vi, hvornår Nordvestterritoriet vil blive en provins. We have in the territory such a small population to cover such an immense area that in itself is seen in the rest of Canada as an impediment to provincehood. From the standpoint of financial resources, once the oil, gas, and minerals reach a certain level of production, which I predict will occur within, say, 10 years, we will then be in a net position of making money for the country rather than having to accept money from the south for government reasons to operate the government. So I think that we're a number of years away from provincehood, and I would say certainly at least 10 years away from provincehood. Det var bygningen af en olierørledning tværs over Alaska, der satte fart i arbejdet med at klarlægge de indfødtes rettigheder i Nordamerika. Rørledningen, som skulle føre olien fra Prudhoe Bay vestover, blev planlagt i 1969. Men på grund af protester fra de indfødtes organisationer, kom arbejdet først i gang 5 år senere. Først i 1977 var olieledningen fra Prudhoe Bay færdig, men gassen må de pumpe tilbage igen. Også i Mackenzie-deltaget er der fundet meget gas. Der blev derfor planlagt en ledning fra Prudhoe Bay langs kysten til deltaget, og derfra langs Mackenzie-dalen videre til forbrugerne i syd. Et prospekt, som mange mente ville blive løsningen på nordområdernes økonomiske og sociale problemer. Et enormt prospekt. Mindst lige så stort som det i Alaska, hvor vi har hentet billederne, og som kostede 10 milliarder dollar. Over 7.000 arbejdere byggede ledningen, pumpestationerne, forsyningsbaserne og vejnettet, der skulle bruges. Men hvilke økonomiske og sociale virkninger vil et lignende anlægsarbejde få i de små lokalsamfund i Nordkanada? Og hvilke miljømæssige konsekvenser åbnes der mulighed for? Oh, we're not against development. What we want is we want them to wait with development until our land claims are settled, so we can have control on the land, because after all, we live off the land. Protesterne blev taget alvorligt. Regeringen nedsatte en kommission for at undersøge spørgsmålene. Den blev kaldt Berger-kommissionen efter formanden, og han besøgte lokalsamfundene, interviewede de indfødte og holdt høringer. Konklusionen blev, at der ikke burde bygges en rørledning langs kysten fra Prudhoe Bay. De miljømæssige skader ville blive for store.
For en rørledning gennem Mackenzie-dalen er foreslået en 10-års udsættelse til urbefolkningens rettigheder er afklaret. Det er 4 år siden, og borehullerne i Mackenzie-deltaget er stadig proppet til. Men hvad er der siden sket? Nothing very much. In fact, the north kind of died out after Mr. Berger said there was a moratorium for 10 years. But things start picking up in the last year. The oil companies are coming back into the north, and in fact, it's very busy this year with exploration and the Beaufort Sea. So they figure it won't stop from now on till for the next 30 or 50 years. De oprindelige planer er altså udsat. Men for et par år siden godkendtes en mindre rørledning i Mackenzie-dalen fra Norman Wells, hvor der længe har været olieproduktion til lokalt forbrug. Betyder det nu, at man ignorerer Bergerkommissionens konklusion? The government of Canada did not react to that report. In other words, it didn't say we accept it or we reject it. It used it, and the government studied it, and maybe it took some direction from it, but it didn't take an official position. And now what's being proposed is a small oil line running for perhaps one-third of that distance. And I don't think that it can be said to be in the same category at all from the standpoint of social impact or environmental impact. Of course, we're opposing it, eh? And we're going to court if we have to. We don't want the pipeline. Mm-hmm. We're still not ready for it. We want our land claims first. Sådan står den sag i dag. Men lad os flytte mod øst til Alta i Norge. Skiferbrudene, som stedet er berømt for, er en af de ældste industrier i området. Bebyggelsen Alta ligger på linje med Inuvik i Canada, men så ophører også al lighed mellem de to steder. Alta er et gammelt, veludviklet samfund med højere uddannelsestilbud og forskellige erhvervsmuligheder. Den forrevne nordnorske kyst er tæt befolket, sammenlignet med områder lige så langt mod nord i Canada og i Grønland. Her er frodigt, og klimaet mindre hårdt. Jordbrug i kombination med fiskeri er normal levevis i Nord-Norge, som det har været langt tilbage i historien. Det er Europas nordligste fastland, hvor der har levet mennesker siden slutningen af den sidste istid. Det er det bedst udviklede og tættest befolkede område i Arktis. I de nordskandinaviske områder bor en lille minoritet på ca. 40.000 mennesker, samerne. De kalder sig selv urbefolkning i områderne og får støtte i det. Også internationalt, hvor de er medlemmer af Verdensrådet for Urbefolkninger. Men de er ikke anerkendt som urbefolkning, med de rettigheder, det indebærer af regeringerne i Norge, Finland og Sverige. Der er også omkring 1.800 samer i Sovjetunionen. De er fortrinsvis koncentreret på Kola-halvøen. De har ikke de samme rettigheder til at passere den russiske grænse, som de skandinaviske samer, der passerer over grænserne mellem Norge, Sverige og Finland. Men lever som deres fæller i vest af rensdyrdrift, jagt og fiskeri. Samer og rensdyrdrift er nært forbundet. I Norge og Sverige er det kun samer, der holder rensdyr, mens Finland også tillader andre den levevej.
I Sverige har de fleste samer rensdyr, mens det i Norge kun er en tiendedel af samerne, der driver med rensdyr, og her bor de fleste. Samerne er her optaget i alle andre erhvervsgrene, og der er faktisk på det område ingen forskel mellem dem og andre nordmænd. Men rendriften er mere end en levevej. Det er en livsform og en vigtig del af samefolkets kultur. En del af det kulturelle fællesskab, som alle samer identificerer sig med. Det kan ofte være svært at trække grænser mellem det norske og det samiske. Tidligere tiders ønske om, at samerne skulle danne helhed med nordmændene, gjorde for eksempel, at der ikke blev undervist i samisk i skolerne. Det har ovenikøbet været forbudt. Først for 10-12 år siden begyndte man atter oplæring i samisk sprog. Mange samer har derfor aldrig lært at læse eller skrive deres eget sprog. Men alligevel har de forstået at bevare deres egenart gennem den tusindårige kontakt med skandinaverne fra syd. I den senere tid har samerne markeret sig stærkt i samfundet gennem egne organisationer og ved samarbejde over grænserne. De er nært knyttet til hinanden og udtrykker det i deres program således: vi samer er ét folk, og landenes grænser skal ikke bryde vort folks fællesskab. Nordisk Samisk Institut i Kautokeino er et resultat af samernes kulturkamp, grundlagt af norske, svenske og finske myndigheder i 1974. Det er et officielt organ, der arbejder efter samernes egne retningslinjer. Her indsamles materiale og forskes i samisk kultur og historie. Her udredes samiske rettigheder, og der gives råd og vejledning. I Finland har samerne fået et politisk organ, som man endnu mangler i Norge og Sverige. Et samerparlament med 20 valgte repræsentanter, der fungerer som rådgivende organ for regeringen. Når det gælder råstoffer, som tømmer og andre ressourcer, føler de finske samer alligevel ikke, at de har kontrol over udnyttelsen. Tänä päivänä hyvin paljon puhutaan näistä taloudellisista oikeuksista luonnonvaroihin, ja nyt saamelaisparlamentti ja ilmeisesti hyvin useat saamelaiset niin katsovat, että, ja niin kuin myöskin pääväestöjen taholta on tuotu ilmi, niin katsovat, että saamelaiset ovat asumansa alueen luonnonvarojen alkuperäisiä käyttäjiä, siis varmuudella, mutta myöskin hyvin suurella varmuudella näiden luonnonvarojen alkuperäisiä omistajia. Tätä näkökohtaa on pyritty korostamaan sitten hyvin paljon nyt niin kuin lähempänä nykyaikaa. Ja kuitenkaan tässä suhteessa ei olla sitten saavutettu juuri minkäänlaisia tuloksia. Eli toisin sanoen, saamelaisilla ei ole juuri kovinkaan merkittävää sananvaltaa asumansa alueen luonnonvarojen käyttöön. Yleensäkään, mutta siinäkään mielessä, että ne saisivat itse hyötyä niistä suoranaista hyötyä itselleen. Tämä siirtomaa-asema jatkuu edelleen. Kyllä se siinä mielessä jatkuu. I Norge er det Alta-elven, der har sat fokus på samerne og deres situation. Elven er en af de største i Finnmarken, og en af landets bedste laksesteder. Det er længere op i dalen, i en trang og øde del, der skal bygges et kraftværk og en dam, som vil lægge store områder under vand. Det var det, der førte til de kraftige reaktioner, dels fra de fastboende bønder, dels fra miljøorganisationer og fra samerne.
Efter de oprindelige planer skulle vandet stå i højde med kirken her, og hele bygden Massi sættes under vand. Det var i 1968. Senere er planerne blevet ændret, så omfanget af inddæmningen er stærkt reduceret. Men alligevel er modstanden mod kraftværket stærk. Samerorganisationerne mener, at projektet er et indgreb i samisk område og i de naturressourcer, de mener er knyttet til en urbefolknings rettigheder. Ligheden mellem det, der sker i Alta og det, der sker i Canada, er påfaldende. Og billedet er nøjagtigt det samme. Her har, så at sige, europæeren kommet ind i et område og defineret det som sit, uden at spørge dem, som var der fra før. Og der er likheten. Og vi har altid, når vi har snakket om disse her ting, og etterhvert så har vi satt oss godt ind i forholdene der borte, kunnet så at sige følge punkt for punkt og funnet igen likhetstrekkene. Naturligvis med små variationer, men dog, det er de samme tingene, som ligger bak historisk. Ikke alle samer vil være enige med Maga i det synspunkt. Men i dag mangler norske samer et repræsentativt organ, som for eksempel et samerparlament. Et sameparlament er vigtigt af flere grunder. Det mest elementære kan man sige, at vi må have en ret til at kunne udtrykke en fælles vilje. Det finns det ingen muligheder til i dag. Så i dag kan hver og en, et eget folk godt befindes, møte os med at sige, at men dere ved jo ikke, hvad dere vil. Fordi her kommer det så mange ønsker til udtryk, og dette sker ikke på samme sted. Det vi først og fremmest ønsker, det er, at det finns et organ, som kan tale på vegne af samene, og som også kan se ressursutnyttelse, indgreb under ett, og se på dem fra den samiske siden, slik at det ikke blir en småplukk og sammensætning og vurderinger, som ikke hænger sammen, og som andre foretager. At man fra samisk side kan foretage en samisk vurdering af tingene. Og det vil jo slet ikke sige, at man uten videre vil, at man på nogen måde vil stoppe udviklingen, men at man får en anden situation, når det gælder vår mulighed til at øve indflydelse på det, som skal ske. Vi har næsten ikke berørt naturinteresserne i dette program, selvom de i høj grad findes i de konflikter, der er skitseret. For industrisamfundene er naturbeskyttelse blevet en ekstra udgift i løbet af de sidste 20-30 år. Men for de folk, der altid har levet af naturen, er det en integreret del af deres livsform. Vi mødte to indianere fra Alaska i Tromsø, og de blandt andet studerede samernes kultur. De gav denne beskrivelse af deres syn på naturen og deres egen situation. En beskrivelse, de mener er gældende for urbefolkningen generelt. We believe everything has a spirit. The trees, the sky, the earth, all life has a spirit. And this spirit is respected. Before you could take a tree or cut down a plant or anything, you had to ask for the forgiveness of that tree or that plant or whatever you took for taking its life. But now you have, you're supposed to look at the land and say, this tree is a resource. You could be sought and cut and sold. And this relationship, it's hard for us to think in this relationship with the land. And it's hard for us to change our way of thinking. Our people look at ourselves not as little kids that are little kids among a dominant or giant society. We don't look at ourselves as little kids because we do have a lot of mature thoughts. We have a grown up ways of thinking, and we're not little kids with small ideas, and in the sense that we still have a lot of growing up to do. I det næste program om Arktis er hovedemnet
jagten på ressourcerne.